tilbage igen her. Vi har et kæmpe stykke karp her. Vi skal have ud og håbe på, at der kommer en gede. Ej, det er også bare træls. Det er også bare træls. Det er også bare træls. Det er virkelig også bare træls. Jeg er lige faldet i vandet. Ja. Ej, vi prøver bare lige at bruge det. Ej, du ramte mig bare over med det vand der. Hallo, hvis I vil være rigtig, rigtig flinke, så giver I os lige et par følgere, så vi kan gå live, mens vi laver det her. Ej, året ligger her. Hvilket øje? Året til karpen. Nej, jeg kan du skulle ud i vandet. Der ligger også et år her. Det er bagsiden af øjet eller sådan noget. Fuck, gederne bliver bare fodret i dag. Jeg får lige hyggen herop. Ligger dernede et eller andet sted. Nej, året synker ikke engang. Den der vejer jo ikke en skid, du har flækket den, den for meget.